Det er mere alvorligt. Vi vil først en gang på mødegruppes vegne sige tak for det, vi måtte være med her i aften. Vi har glædet os. Vi har arbejdet lidt med, hvad skal vi finde over, hvad skal vi ikke finde over. Den sang det er forkert, så det slutter vi af med. Vi fik indbydelse. Langt om længe, så fik vi jo en her indbydelse til de her koffebrøller på faren. Hvad skete nu? Vi skal være fest. Det skal være fin fest. Vi skal have krog. Vi skal have musik. Vi skal have bus. Det hele er arrangeret. Og hvad fanden skal vi så komme i? Hvad skal vi komme i for noget klæde? Marian, hvad skal vi komme i for noget klæde? Navnet af vores er jo fint i tøj, og jamen det ved jeg jo godt, når I er fint i by. Så er det noget andet tøj. Og i en træ stadhalle oppe i Brager der, så er det jo... Det er om Frau Andersen. Ja. Og så plejer vi jo at råbe, Prost i sække! Prost i sække! Ja, tak. Ja. Så ved vi jo godt, I har noget andet kostyme, når I er langs. Jo, for jeg er jo kun en campingvogn, så er jeg jo til festival. Der har vi set et par gange i løbet af aftenen. Og sådan en campingvogn, den kan jo bruges til noget andet, som til festival. Den kan jo bruges til ferie. Så bare kæft af Chevrolet, og så til Skagen. Det var lang vej. Og det er lige så lang vej hjem igen, jo. Med pauser og med pusten og med stønnen. Laura skal hjemme med varm mad. Hvornår kommer I? Ja, men de er undervejs, men det tager lang tid i bilen, jeg kan ikke klare. I kom hjem, og så sagde Leila, så sagde Leila, det kan fandme da ikke passe det her. Jeg ved, jeg er dårlig herhjemme, og bilen kan ikke klare det, og jeg vil fandme have flyve. Hvad gør hun? Hun finder en rejse til Berlin, og så tager de til Berlin. Det er fandme Berlin, dog. Hallo! Danke, Sie Sommertag. Frau Andersen aus Frohager, ich habe ein Zimmer bestellt. Ja, das haben Sie. Dadurch die Tür. Dankeschön. Ist es auch gerade Wellness-Team? Ja, danke. Preben, du kan godt komme ind med alle kufferne. Den plads er her. Kom bare. Okay. Nej, det viser sig, at det er jo ikke sådan at komme ind med kufferne og wellness og det ene og det andet. Nej, det er en ny kostyme. Og den har de jo fat rene med på lang tid. Nej. Ja. Det er det fantastiske lækkert. Kom. Ja, kom, vi vil have lige døren herhen. Skal lige åbne? Nu skal du bare se. Jo, kom. Nu skal jeg lige... Vil du have? Manu? Leila, kom nu. Du er splitter nøgen. Jeg har fået mig en tøjlo! Mein Gott, du Liebe. Er det hjemme? Er det hjemme? Jeg gør ikke det her. Vi er jo... Nej, min... Så er der ikke har et fithus med kone for at lægge splitter nøgen til. Vi er jo en del af det hele, det er meget nemmere. Så er der ingen grund til at have købt nyt bikini. Hvad siger der her, den fantastiske lækker sofa? Med den udsigt. Nej, du. Hvad? Er det meget, de ser en gruse dæner? Finder op. Jeg gør det. Finder op. Andersen. Himlen! Kom, min ven. Det er nu lige der, hvad der går der, hva'? Tag ligger, eller hvad?
De er gamle. Læg dig. Læg dig. Det er jo meget bedre end Esbjerg Fiskerilav. Men det stinker fandme op. Dæk dig. Hvad laver du? Ja. Jeg bliver nødt til at skrive hjem til Susanne. Skriver du til Susanne? Vi skal være her i 5 dage. Hun tøjer. Jeg har brugt for 2.000 kroner. Leila. Hvis du skriver til Susanne, kan du så ikke slukke på blitzen? Vi må ikke tage billeder her. Det opgav de fandme dig ikke. Hvad skal du tro, jeg var? Manuskript? Ja. Under klar? Ja. Kan jeg tekstil? Under tekstilien der. Wow, ja. Jeg tror lige, vi går 5 minutter. Vi skal lige en tur i Fakta. Hej, schön, hej. Vi skal ikke i sauna, vel? Vi skal i sauna, ja. Vi ses her 5 minutter.